Nu kan du gå på Ore Kost Gymnasium uden at bo på skolen. Det hedder dagelev, og er for dig, der gerne vil dyrke din interesse inden for sport, musik, dans eller skuespil, samtidig med, at du går på gymnasiet. Kom til åbent hus den 24. eller 31. januar, og husk, bussen kører lige til døren.